nothing matters to me. July starlights are in a hearse now, but come on. Selvom at det kan lyde, at det er så nemt at sige, men genremæssigt synes jeg, at det er meget rammende at sige, at vi spiller alternativ rock. Vi er meget bevidst på vores brug af dynamik i alle vores sange. Altså, hvornår skal vi være stille, og hvornår skal der have fuld slæde på alle tre, guitar og bas osv. Men helt klart ud fra en anden sangskriver tradition, hvor det handler om, at det er sangen som sådan, versene omkvædet, ordene, at det bliver bundet rundt om. Det er ikke en eller anden, vi er ikke et sådan et støj jam kollektiv, hvor jeg så til sidst lægger noget på. Det er stammer fra akustiske guitar og sangen som sådan, der så bliver lagt over i, hvad kan man sige, i TheRiverPhoenix maskinen. Vi kom jo ud af en pladekontrakt, vi havde med IMI. Set i bagspejlet var det en god ting, men da det skete, var det jo noget, der var til stor ærgelse for os alle sammen. Vi synes jo, vi et eller andet sted havde det hele. Maskinen var sat sammen, og der var altså brændstof på osv. Det eneste, der skulle til, var bare en, der startede den. Og så mente vi, at så ville det på en eller anden måde køre af sig selv. Det er 5 Wheel Drive. Up and down the coast, through walls just like a ghost. I didn't think about it, but that's all I'm doing now, figuring out how. If I was a machine, I'd be like,
up and down the coast, through walls just like a ghost, and I didn't think about it. That's all I'm doing now, figuring out.